fortryde, fordi der er alle mulige andre også, der har lavet med den. Velkommen til det stormfulde Danmark her. Morten og undertegnet. Vi er så blevet enige om, at vi skulle grille, på trods af træerne lige ved at vælte. Men sådan en lille frækkert her i hånden, så kan vi sgu grille dig. Her er noget af det kød, vi skal have grillet. Og herovre, der har vi noget af det kød, vi er ved at grille. Så har vi en hund, der ligger og sover. Og en damphund, der render og snuser til et træ.